Velkommen til efterskolen ved Nyborg. Vi er en efterskole med 230 elever fordelt på 5 linjer. Fodbold, håndbold, basket, kunst og en rejseprojektlinje. Vi bruger rigtig meget tid på vores linjefag og forsøger at kombinere det med faglig undervisning, der gør de unge mennesker klar til videre uddannelse. Og så vigtigst af alt, så har vi selvfølgelig rigtig meget fokus på den enkeltes udvikling og ikke mindst dannelse, således at når de er færdige nede ved os, er de klar til at komme videre med deres liv. Vi har her på EVN har vi en aktivitetsramme, der betyder, at man skal passe sine ting, man skal passe sin skole, sit linjefag, sin rengøring, køkkentjans og i det hele taget være en god elev, der bidrager til fællesskabet. På EVN har vi et kodex, som ligesom understøtter vores værdigrundlag. Og det kodex går ud på 3 ting. Man skal være en god kammerat, og man skal passe på skolens inventar, og så skal man bidrage til fællesskabet. Vi gør rigtig meget ud af at passe på hinanden her på EVN, og det betyder, at man drager omsorg for hinanden, både på værelset, men også i alle de grupper, man er en del af. Vi har både kontaktgrupper, vi har familiegrupper, og så selvfølgelig det vigtigste, det er dine roomies på værelset. Vi har et motto på EVN, der hedder bøvl og begejstring, og der er rigtig meget begejstring, når man er på efterskole, og det er også alle de ting, man husker, når efterskoleåret er forbi. Men indimellem vil man også opleve, at der er lidt bøvl. Det er lidt bøvl at gå på efterskole, men det betyder også, at hvis man klarer sig igennem bøvl, og man lærer at håndtere konflikter, og indimellem lidt kriser, så ender man oftest med at komme ud på den anden side som et bedre menneske. Vi alle elever er tilknyttet en kontaktgruppe med en kontaktlærer, så du er aldrig alene, og kommer man et sted, hvor man finder ud af, at man har brug for hjælp, så kan man altid spørge sin kontaktlærer. Det er populært at gå på efterskole, også her på EVN. Som sagt, så er vi 230 elever, og kunne du tænke dig at blive en del af EVN-familien, er du meget velkommen til at kigge forbi og høre om vores dejlige efterskole. Hvert år så afholder vi efterskolernes dag sidst i september, og ligeledes så har vi også en masse besøgsdage i løbet af skoleåret, hvor man kan komme og høre specifikt om en af de 5 linjer, vi har på skolen. Så følg med her på vores hjemmeside eller på nogle af vores Facebook-sider. Der lægger vi information ud omkring, når vi har de her møder. Du er mere end velkommen.